så er vi jo i flyttecirkus igen. I morges, i formiddags, der var vi noget negativ over de bulgarske veje. De var smalle, fyldt med huller og spor. Trafikken var alt for tæt, og vi foreså, at vi nærmest aldrig ville nå til mål. Nu er det gået nogle timer, og vores dårlige kommentarer om bulgarske veje, de har nu gjort frygteligt til skamme. Her lige nu, der kører vi nok på det bedste stykke motorvej, vi har kørt på overhovedet. Og det har vi faktisk gjort rigtig længe nu. Og det er sådan lidt kontrasternes sted også. For samtidig med den her fine vej, så kan vi inde på markerne nogle steder se landmændene, der spreder møje med hestevogn. Og familier, der er ude og samle gulerod eller kartofler med hestevogn og så videre. Så er vi i øvrigt lige blevet stoppet af politiet, der stod i sådan en vejkantkontrol, også her på motorvejen. Det er bulgarske politi, og det var selvfølgelig noget spændende at træde ud og skulle mødes med dem, nu da vi har det serbiske politi in mente. Også her blev vores skepsis gjort frygteligt til skamme. Vi blev mødt med smil og håndtryk til goddag. Politimanden snakkede ikke særlig godt engelsk, men vi kunne godt forstå hinanden alligevel, og han skulle se lidt dokument og bare skrive og så videre. Og først da det hele var overstået, det skulle jo ikke lukke der bestikkelse eller noget, for først da han egentlig havde sagt farvel, så præsenterede jeg mig som kollega. Og så kom der en god snak ud af det, og auf Wiedersehen med et stort smil. Det var virkelig en god oplevelse. Nu var det nok ikke så langt inden mere ved grænsen. Jeg ved det ikke. Max. 100 km, vil jeg tro. Jeg har ikke lige styr på det, men det er deromkring. Vi kunne lige tage et kig på landskabet, hvis det er muligt. Det er sådan et meget specielt landskab. Det her, det er nok typisk for det, vi har set. Sådan lidt bakket. Bjerget med nogle bølgende bjerge og marker. Her er det nogle frugttræer eller vinstokke, eller nogen, der står inde på marken. Men egentlig meget smukt og fascinerende, det må jeg sige. Så nu venter vi i spænding, hvad der møder os på grænsen. Der var lige en traktor. Ikke sidst nye model, men alligevel. Jeg er spændt på, hvad der venter ved grænsen. Kan vi bare komme over den i dag, så tror jeg, vi er glade. Så kan vi tage den med ro i morgen og gå sikkert frem i god tid. Slut for denne bølgeting.